Denne video er til Amalie Juliensen. Amalie. Vi to har været igennem rigtig meget sammen, og vi har været like this, og vi har været like this. Og nu er vi bare like this. Desværre. Jeg holder rigtig meget af dig stadig, og hvis jeg for tiden har faktisk mødt dig et par gange, det er men jeg mødte dig, og jeg fik mig faktisk dagen til, hvor meget jeg faktisk savner dig. Fordi vi brugte rigtig meget tid sammen i 2008, og vi grinede meget sammen, og jeg har nogle billeder, som... Ja, speak-tiden. Det var den tid, vi var meget sammen. Du er rigtig sød. Rigtig sød pige. Og vi var stort set... Jeg har fortalt dig rigtig meget, og vi var rigtig gode veninder, og... I hjælp dig med alt muligt, drenge, dumme drenge, og... Men jeg håber, du har det godt, og... Med alle dine veninder og Rikke, og... Dem, du nu render sammen med. Og jeg håber, det går godt, at alt er okay. Bare i dit liv, at det går godt. Det håber jeg, for det fortjener du. Hej.